Also ein lila Zip. Jo, wie dem in Kerste. Bali ist hier weg. Du bist ja gar nicht weg. Ei, also, utroligt. Jo, altså, jeg forstår ikke. Der er simpelthen så stor forskel mellem os to, altså. Jeg kan lave damer, og du kan ikke. Danny. Ja. Jeg kan godt. Jeg har en. Ja, ja. Der er du sagt. Jeg tror, nej. Jeg tror, jeg laver flere damer, end du har, for du har altid kun lavet en. Jeg har lavet en god en. Altså, hvorfor vil du blive ved med det? Altså, lige snart, hvis du bare får en god en. Altså, for. Hvis jeg finder en, og hun er dårlig, så finder jeg mig en ny en. Jeg finder bare en ny, det er lige måde. Få en bare ny. Det er min taktik. Det er simpelthen din taktik, bare få en ny. Ja, det siger lige din kæreste. Det går man aldrig sådan, jeg mener. Skal vide. Hvad var det nu, du sagde, hun hed? Det kan jeg ikke huske. Malene. Det passer bare overhovedet ikke til dit billede, mand, hvor hun ser så voksen ud. Og så ligner hun en, der er ved at skide i bukserne på sit billede. På det billede, du viser mig hele tiden, ikke? Og sådan. Du er mærkelig. Nej. Det kunne jeg aldrig finde på. Og være mærkelig. Og han skrev en besked, hvor hun... Eller, hendes veninde har skrevet en besked. Hvor hun så skrev til hende, at hun overvejede at slå op. Men det er lige mig, jeg finder bare ny. Fuldstændig mig. Men det er ikke sket nu. Og det siger du selvfølgelig lige, mens vi optager Emil. Dramatiske ting er bagfra. Kan du bare lige sige sådan en bip lyd over? Bip! Eller sådan, det der må I ikke høre, fordi det er Emils privatliv. Ej, det er faktisk lige meget. Er det lige meget? Fordi vi er slået op. Seriøst? Ja. Nej. Jo. Bevis det. Bevis? Jeg har ikke nogen kæreste mere. Det er mere bevis. Okay, hvordan kan du bevise det? Hvordan kan vi overhovedet få at vide, eller få bevis på, at du overhovedet har haft en kæreste? Altså, for nu laver du ligesom ikke de særlig gode damer. Jo. Okay, Danny. Danny. Okay, Danny. Ja. Prøv at nævne de damer, jeg har lavet igennem tiderne. Jeg kan sige, at jeg har lavet 4 for klassen, eller? Ja, okay. Den ene var sådan set min egen skyld. 3. Det var din egen skyld, simpelthen. Jeg var kæresten med 3, okay? Ja. Den ene, ja. Den gad ikke. Ja, okay. Den ene hedder Josefine, din hovedbud. Den er... Nej. Okay. Og den anden, ikke? Okay. Hun hed Katrine, din dyne. Og så i går den fjerde, ikke? Den hed Lilla, din lille bamse. Nej, så du lurer voldtog to dage af for lille. Nej, Maria, Camilla og Ene. Du kan sgu da ikke lave Maria, mand. Du er slet ikke high quality nok til det. Det var i 0. Ja, okay. 5, 2, 3. Skal jeg slet først og anden, mand. Det snakker vi ikke om. Det snakker vi ikke om. Men det var faktisk i 4. til 5. ikke, og der var faktisk kæresten med Ene. Oh my god. Jeg tror, du kan lave Ene, mand. Hun har så stor mås. Jo, og det ved jeg, fordi at hun har sat sig oven på mig, det kan fandme ondt! Ja, Danny, det har du gjort på mange gange. Ja, man kan ikke få vejr. Man dør. Danny. Ja. Du er det gamle kæreste, du var lige ved at være levet. Oh, badass! Okay, nu får jeg et helt forkert billede op i hovedet lige, når du siger det. Ej, hun satte på mig, men jeg kunne bare ikke få luft. Nej vel? Så Nash? Nash? Nå, virkelig, når man tager pusen fra en, if you know what I mean. Men Danny, jeg tror, vi bliver nødt til at klippe det her ud, fordi der er ikke sket noget spændende. Jeg er bare stået fisket. Nå. Jeg lavede hus. Ja, men det har jeg ligesom ikke kigget på. Hvor er mit crafting table? Det står hjemme i ovnen nu. Okay. Jeg skal smøre dig. Ni. Sommermund. Jeg fik faktisk en åkande og sådan noget andet, og sådan en tribikork. En tribikork? Skal jeg? Skal jeg gå ud og finde noget sand? Jeg vil finde noget sand. Har vi ikke allerede noget sand? Jeg er 28 på mig. Nej, vi har ikke noget sand. Ah, okay.
Wir haben uns für meine Kisten. Also eine V finden, V finden und Blomster. Den V du will ja die, die. Den V Blomster du will ja die, den V Gläser Glas Bier. Hey. Ja, das ist voll delicious. Jetzt habe ich keine rote V oder so. Ey. Ja, rot, det er godt til sådan naturartig. Hvor mange røde blomster skal jeg have så? Ikke så mange. Bare lige et par stykker. Og det er fire, eller hvad? Det er det. Det er vist mere end rigeligt. Hvordan laver man så de der spagalicious blomster der? De der spagalicious slash. Du tager bare det der blomsterfarve der og putter det i midten. Og så putter du glas rundt om. Aha. Hvor mange glas får man så? Så får du 8. Fordi du bruger 8 glas. Ah, okay. Det mener jeg vist, det er sådan. Så skal jeg bruge 8 gange 14 glas. Ja, det er så et par stykker. Ja, det er så mange. Hvorfor skal du bruge 14? Du ved ikke, hvor mange der er rundt. Fordi jeg har 14 blomster. Nå. Dumme noget. Det er langt fra nødvendigt. Og er så mange. Hey, vi skal ind og sove nu. Skal vi da? Ja, det er hver for nat. Kom så hurtigt, jeg kan. Jeg er 1000 km langt væk. Seriøst. Ja, nej, jeg kan bare slet ikke se et navn. Nej, det er hack. Ja, det er hack. Kom, vi skal sove, mand. Jeg sover i luften, mand. Ja, det gør jeg. Jeg skulle til at skrive en hel masse, så kommer der ind den der pause-menu der. Pis. Okay, du kan godt huske Victor's gamle kommentar. Pis mig og kalder mig Egon. Det var Rasmus. Victor har også brugt den mange gange. Den må ikke have fået dit sand. Jo. Giv mig dit sand! Du brækker sand op. Ja, jeg kan ikke se, hvor... jeg er meget hurtig til brækken, du er. Du har også makro. Ja. Bare lige sådan her, prøv lige at look at me. Ja. Prøv lige at se mig, mand. Og så lige... Jeg håber, du tager munden op. Oh god. Hvor er det bare barnlig. Okay. Kæft, du burde dø. Oh. Det er sådan noget mel, han hele tiden går, du siger. Hvad er det? Du burde dø. Du burde dø. Du får dig liv at dø. Jeg burde dø, Silas. Det siger han hele tiden. Jeg ved ikke, hvor ondt det er mod Silas, men Silas han burde altså ikke dø. Han er en dejlig en. Ja, man kan. Hvad? Ja, ja. Ja. Ja, ja. Og hvis I ikke ved, hvad Silas er, så kommer der et billede af ham oppe i hjørnet. Fordi at han siger, at det... At han er squiggelicious, og så får vi så mange views, I gør. Ja, ja. Ellers så burde vi nok have et billede af Victor. Ja, så hvis I så bare liker videoen, I gør, så skriv lige, hvis det var Silas' skyld. Ja. For det er hattens skyld, at og du er hormonforstyrret. Og så er der en ting, I ikke må. Der er en stop med Slutberg Gaming. Det må I ikke. Ja, det er Det er forbudt. Det er forbudt. Det er forbudt. Altid. Altid forbudt. Nej. Altid. Ja. Altså, ellers vil vi ikke vinder. Nej. Fordi, at hvis I ikke gør, så... Så, hvad sker der så, Danny? Så bliver vi glade. Og så laver vi videoer. Så laver vi kortfilm. Vi laver en kortfilm. Om caps. Ja, om caps. Det gør vi alligevel. Næste weekend. Shh. Næste weekend har jeg tid, Danny. Oh, nej. Hvad var det, du skulle bare med i kassen, du ikke har? Danny. Ja, okay. Nej, det var faktisk ikke det, jeg skulle. Nå, okay. Nej, du skulle bare med din dyne. Hvorfor jeg kan putte røde blomster ind i midten af sådan nogle glasbloks? Så du skal lave dem om til farve først, ved at tage en enkelt blomst. Nej, det skulle sgu da rigtigt. Ja, det kommer som en chok for dig. Ja, så for satan. Nu har jeg sgu sådan en rød glas, mand. Oh my god, det er frækt, det der. Oh fuck. Oh, fræk, mand. Ja, ikke? Svakker. Fjern dig. Mit glas. Ja, ja. Jeg står uden for det vindue. Kan jeg gå væk med dig? Danny, prøv at komme hen til vinduet. Danny. Prøv at gå ind.
Ja, den Joke. Vorgehen, vorgehen. Ja, stopp. Oh mein Gott. Dann stolz du Humor. Ist es genau. Wer hat Geld, Danny? Zeig dir den Fahnen, komm bei dir. Wir sehen. Jetzt da, Ude, bei dir, wenn du... Einfach wusste ich schon, Blocks. No, du, no. Jetzt da, Ude, bei mir, wenn du... Kann ich das? Nee. No, jo. Ich kann nicht mehr Funes. Gott liegt vor dem Wind, du. Elvia sie die. Vor dem Heiliger Stei. Die. Da? Egal. Das skal være på toppen af huset. T. Og det der var Dannys mest barnlige joke. Hey, den har du fået for Jens. Nej, hej. Hvem fuck er Jens? Jeg ved faktisk ikke. Søs, hvorfor er du bruger alle dem der? Fordi jeg varmer sten til taget. Ja, men du må kun bruge to, fordi så kan jeg bruge to. Nej. Jeg får taget min glas. Os to og mine læber. Oh my god, har du ikke fået lavet med glas, men jeg skulle lavet med at tage, du har lavet glas, bøsje. Okay. Nej. Skal jeg knifte og røre? Ja, men kom så. Altså, jeg står og venter i min kunde. Åh, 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 nej, det er ikke bøsset det her. Det er, det er venskabeligt. Venskabeligt bolle. Vi bare vinder. Ja. Forever. Jeg kunne aldrig finde på at knæve med Emil. Jeg knæver med det her. Emil. Åh, min. Åh, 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 det er så gode minder. Ja, det er så gode minder. Og nej, ikke Børsje. Nej. Som sagt, jeg har en kæreste, Emil har en pude. Så heller ikke jeg gider af ham. I stedet ben, så løb den. Jeg havde en. Ikke mere. Ikke mere. Nej, ikke mere. Det løb. Ja. Fordi ja, Emil har ikke dukket en af dens vindue. Altså, jeg var faktisk så lidt ligeglad, da han gjorde det. Jeg var sådan, YOLO. Ja, den pude er ikke også sådan. Jeg sagde bare, nå? Jeg sagde bare, jeg håber, du finder dig nogen. En pude belagt Anne-fjer. Nej, Anne-fjer belagt pude. Ja! Yeah. What? Synes jeg... Ja, yeah, man! Jeg skal bare lige bruge starten lidt mere. Kom nu med det. Så varm, så jeg lige lægger mig. Du lægger lidt. Gør det? Det kan sige mig, der lægger. Ja, men... Nå. Er det mig, der lægger? Se, se, det. Jeg ved det ikke! Hvorfor er det, at mit penge ikke står derovre?